Luk News, vi er i dag kommet i Høje Tistrup Hallen. Det er sådan en speciel dag i dag, at Annette Christensen, som har stået i kafeteriet her ved 8,5 år, hun siger farvel i dag med en lille afskedsreception. Og Annette, 8,5 år, hvad tænkte du første gang, du kom ind herop? Hvad det var for en job, du skulle til? Jamen, jeg tænkte, at der var noget at arbejde med, fordi det, man egentlig havde, da jeg kom, det var pølser og pomfritter. Og jeg tænkte lidt, en idrætshal med pølser og pomfritter, der skal vi have noget sundere mad ind. Ja, fordi der er blevet lavet meget om, siden du trådte herind første gang. Det er der, ja. Der er sket en rimelig stor udvikling i kafeteriet og også andre arrangementer og fester, der er kommet ind i hallen. Jeg ved, at du faktisk var med til at være forgangsmand for en sundere bespisning i haller. Er det korrekt? Ja, det er det. Jeg var med i Skormadsprojektet, der kørte i Varde Kommune, og vi har været med i Jump Food, som har kørt på landsplanen. Ja. Hvad har det været for en tur? Jamen, jeg synes, det har været en god tur igennem en sund verden, og vi har taget det, vi kunne bruge i hallen og arbejde videre med. Men det blev vel også en del af den uddannelse, du har taget i de 8,5 år, for jeg ved, at du har været på skole. Jeg har været på skole, ja. Altså, jeg er uddannet køkkenleder, men har også taget kostvejledning oveni og madnydelser og nærvær, som også har været en god ting at have med her i idrætshallen. Ja. Så hvis vi skal lidt tilbage til i dag, hvad er det nye job? Hvad består det af? Jamen, det er som aktivitetsmedarbejder på et plejehjem, ja, hvor man er kreativ med de ældre, hygger med de ældre, spiller med de ældre og laver det, de synes, man, at de kan være med til. Men det siger, at det er sådan lidt af den del, du havde dengang, du havde det, der hedder Nettes Hobby. Ja, det kan man godt sige, det er. Det er den anden del af mig, som jeg arbejder med nu, som jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde med. Annettes Hobby, er den død? Den er ikke helt død, men næsten død. Har lidt på hjemmeplan. Ja, ja. Ja. Så, men ellers, hvad beskæftiger du dig med hobbymæssigt ellers? Jamen, det er nok mest de kreative ting inden for kort og sådan noget. Og det kunne også være maden på hjemmefronten. Den blev lidt mere up to date, end den har været de sidste 8 år. Ja. Så hvad kunne man se, der kom ind i madverdenen igen? Så jeg vil ikke afvise, at jeg ikke... Men kropsmæssigt kan jeg ikke holde til de store arrangementer, men jeg vil ikke afvise det 100%. Men Annette, du må have god vind fremover, så... Held og lykke i et nyt job. Tak for det.